Hvad så, hvad? Er vi fucking klar til endnu en fucking banger herfra? I dag har jeg med Gamle Sudi. Jeg hedder Adam, og jeg har Sudi med mig. #Jannik. I dag, der skal vi lave et fucking sindssygt skabelig hunt. Først skal vi starte en akavet samtale. Sige, are you ready for the D? These nuts, tie a bit. Kommer skændes med en P. Sig sut min og vend på en reaktion før skib. Og det må ikke være mandkøn, så. Få en fed mand/kvinde til at hoppe. Bum, bum, bum. Sig P-ordet 10 gange i en sætning med mellemrum i en normal samtale. Find en person med briller på. Low-key easy. Få 10 forskellige til at sige jon. Få 2 piger til at twerk eller vise sin røv med bukser. Spørg 5 kvinder, hvornår de sidst har haft sex og venter på legit svar. Det er egentlig bare dem, og så nogle andre sindssyge ting. Let's go til it. Let's get it. Kom. Hvad så? Hold din kæft. Okay. Hvad i tiden? Vi start. Pik. Kom. Kan du sige Jon? Kan du sige hej Jon? Hej Jon. Okay, tak for det. Kan I sige hej Jon? Kan I sige hej Jon? Luk røven, din Kan du sige hej Jon? Hvad? Kan du sige hej Jon? Man, what the fuck going on here, man? Jeg tror ikke, han var dansker ham der. Low-key. Hvad sker der? Hvad foregår der? Hvad foregår der? Hvad sker der, chat? Hvad sker der? Oh my god. Det var tid, vi har kun en time til der, ellers så skal vi lægge et fucking cringe billede op på Instagram. Og det vil vi ikke. der på hovedet, bro. Okay. Jeg er i gang med scavenger hunt. Kan I ikke sige hej Jon eller twerk? Hej Jon. Eller vise sin nums. Hej Jon. Kan I twerk eller vise sin nums? Det er egentlig det sværeste af dem. Hej Jon. Ja. Jon. Ja, men hvad med den anden? Kan I gøre det? Nej. Hej Jon. Vi har ikke nogen røv, desværre. Nå. Vi er flat. Må jeg få et snap? Begge to, så har jeg nemlig klaret den. Nej. Hvor gammel er du? 16. Vi er 13. Damn. Hej. Hej. Kan du sige hej Jon? Hej. Okay. Hej. Hej. Kan du sige hej Jon? Hej Jon. Må jeg få din snap? Jo. Hvor ja? Jo. Okay. One down, Jannik. Kom. Kan du lige skrive det? Sig Jeps. P 10 gange. Eller få en reaktion på P. Der sagde de sut. Ja. 10 gange Jon, og så en pige. PPP. Tak for det. Okay, hvis den går off, så er du lidt køgt, for så er der mega mange der. Nå, tak for det, hey. Find en person med et cut i Den har vi set før. brynet. Fuck, det bliver svært. Eller må jeg lige se de øjenbryn? Hold de lige i hånden. Ja, fuck er det for en lort, du har fundet med et bryn i øjet. Okay, sig, are you ready for the D? Og så okay, vi har den. Ja, den er easy, kom. Den er fucking easy. Hallo. Are you ready for the D? Hvad for noget? Are you ready for the D? No. These nuts, baby girl. Come on now, dog. Så er jeg sådan, what the fuck? Er du en pige? Hvad sker der? Må jeg få en af jeres snap, please? Jeg er i gang med scavenger hunt, og hvis jeg ikke gør det, så skal jeg lægge et mega cringe billede op på en story på Instagram. Det tror jeg er bedre. Så grim er det heller ikke. Hallo, har du et sådan... Du har ikke et hul i brun? Er det... Hvor er det, må han 2 sekunder? Hul i brynt. Har du et hul i brynt? Sådan streg, så sådan... Er det ikke lige der? Nej. Fuck noget pis. Jannik, hvad fuck er det for en lortopgave, du har fået til mig? Bare vent, den kommer. Har du hul i dit bryn?
Den kommer, bro, den kommer. Ja, det ender med, at jeg er nødt til at kommer nu, betale det kommer sådan... Ej, har du ikke hul i dit bryn, please? Hvad? Har du hul i dit bryn? Sådan, sing. Nej. Så forstår vi fucking køk. Bro, den kommer nu. Har du hul i dit bryn? Hvad? Har du Du hul i får ham til sådan at et hoppe. bryn? Hop. Nej. Du skal få ham til at hoppe. Nå ja. Jamen, jeg tager en efter... jeg skal faktisk være en til at hoppe nu. Det er crazy. Vi har en til 23. Jeg er så ikke køgt. Jeg har en til 24. Har du? Det kommer an på, hvad vi snakker om. Det er fordi, jeg er i gang med sådan en skabelig-hånd, og jeg skal få en fed kvinde til at hoppe. Eller en mand. Det var low-key sjovt. Hej. Fuck noget hår alligevel. Har du, tak for det, har du et hul i brynet? Hvorfor? Det er fordi, jeg er i gang med skabelig-hånd, og jeg skal finde en, der har det. Nej, jeg har ikke... Kan du gøre det for mig? Kan du gøre det for mig? Ja, det ved jeg sgu ikke. Må jeg lige spørge dig om noget? Du ligner faktisk ham der, Toby Innet. Har du hørt til ham? På YouTube? Nej, men jeg er Dingos lillebror. Dingo, men fuck Dingo, skal jeg tænke på. Har du så spillet FIFA? Nå, men der er faktisk FIFA lige herovre. Prøv at se her. Du kan Hold ikke se da det så godt, men der er kæft. FIFA. Hvad laver I? Er det LAN, eller er det LAN? Ja, det er LAN party. LAN party med plejehjem. Kvinder og det drenge og sådan lidt af blandet. Med de fleste drenge. Jeg sidder over pigerne. Hvad med transkundet? Det ved jeg. Måske har vi en enkelt eller sådan noget. Er hun bad eller ham? Det ved jeg sgu ikke. De er sådan lidt grimme. Fordi det er handicap efterskole, det her. Så er det. Jeg kan godt se, at de ikke har spist deres pizza, eller fandt det der restværk deromme i baggrunden. Nå, ja, nej. pizza, ja. Nej, Det er der er på den tallerken lige bagved. Nå, der er pizza. Det er skinkepizza. Det er fordi, at personen er lige gået på toilettet. Og kommer tilbage. Han skulle ud og skide, Loki. Hende. Skulle ud og skide. Ja. Er hun grim? Hvornår tror du, hun kommer tilbage? Det ved jeg ikke. Hun står og spiller som computer, så det er fint. Så Hvad spiller I? Jeg spiller ikke noget, jeg sidder bare på Home-TV. Men dem i baggrunden spiller FIFA, og så er nogen, der spiller Rockstar, eller GTA, og så er nogen, der spiller Roblox, og nogen, der spiller League of Legends, og så er nogen, der spiller Mock. Ja. Hvad spiller du så? Jeg spiller Fortnite, og jeg spiller så meget Fortnite, men en gang imellem gør jeg. Hvad spiller du lige nu? Ikke noget, jeg sidder faktisk bare og snakker med dig. Nej, men altså sådan... Normalt. 5M, Fortnite, CSGO, eller sådan lidt blandet. Hvad for en 5M-server? Navigate? Der kom hun. Kan du enten twerk, give mig din snap? Han vil have, at du skal twerk, eller give ham den snap. Ej, det gør jeg ikke. Hvor gammel er han? Please. Hvor gammel er du? 16. Han er Please. 16. Please. Jeg skal nå et skabelig-hånd. Hvor gammel er de lige? I håber, at det er okay, jeg kan snakke til dem, når I er der. Så er det okay køgt. Okay. Jollehoved. Okay, skib mig. Okay. Må jeg få en af jeres snap? Hvor bor du henne? hvor gammel er du? Hvor bor I henne, og hvor gammel er I? Du svarer først. Ja. Nej, det har jeg ikke lyst til, fordi jeg er meget krænket lige nu. Det er 2 mod 1, det er tag team. 15. Okay, hvor er I fra? Aarhus. Same. Hvilken by? Hvorhen? Hvilken gade og sådan noget? Altså, vi bor ikke sådan i Aarhus, vi bor sådan en by under Aarhus. Jeg er ikke så god sådan med map. Hvad fuck er det nu for en by? Tæt på... Vi bor uden for Aarhus, ja. Tæt Ja, på. det er det, hun lige har sagt, jo. Hvad hedder det? Odder, hvis det giver mening. Nå, der, ja. Jeg har faktisk en kammerat, der bor i Odder. Den er en, der hedder Matti Nej, Matti hvad? Larsen. Nej, altså hedder han Mathias? Nej, Matti. Nej. Nå, må jeg få snappen? Hvor gammel er du? 15. Du blev swipet. Ja, det kan jeg godt se. Janik, det gik i der. Har Loki 15 minutter? Adam! Ja, det er mig. Hvor gammel er I? Vi er 13. Yes, jeg skal også videre. Fuck, man, jeg mangler stadig den der, for jeg kan komme videre. Og guys, jeg har allerede nået den her,
den her og den der. Vi mangler den her. Og så mangler vi alle de andre. På kun 15 minutter. Hvordan fanden er det nogensinde muligt? Kan I svare på det? Hvor fanden kommer det ikke frem? Så, hvad er det, der sker? Nej. Må jeg få en af jeres snappe? Hvorfor? Fordi jeg er gerne med sådan en scavenger hunt, og jeg skal virkelig nå det. Hvad? Sådan en scavenger hunt. På OMOTV. Fuck er det? Det er sådan, jeg skal nå nogle ting, og så skal jeg gøre en straf til sidst. Og jeg har low-key kun 5 minutter, og jeg har fucking mange challenges endnu. Okay, men du må gerne tage vores tær. Hvorfor kan vi ikke tage på den? Din navn er Adam, ikke også? Jo, må jeg få en af jeres snappe? Jeg tror ikke, du vil se mig, og så have min snap. Bror, Sådan vil jeg ikke se mig. Du vil ikke se mig lige nu. Vali, Trust du the ved ikke, products. hvor gammel vi er. For gav med Nej, hvor fuck skal vi vide, hvor gamle vi er fra? Der er et hak i brynene på Intens. Ja, Hvor gammel er du? Vil du faktisk gerne have en snap? 15. Og når er du 15? Vi bliver 15. Så er det fint. Ja. Bro, de kommer ikke til at gøre en skid. Fuck, laver weekend herinde. Det ved jeg heller ikke. Vi kan grief med et game. Hvad sker der? Bro, weekend, vi sidder og optager YouTube-video, weekend. Ej, Nå. ej. Der var en, der havde et hak i brynet. Ja, weekend. Og så var du skal med på YouTube-video. Vi bliver mobbet, weekend. Siger jeg hører den lige. Var der en med hak i bryn, Vian? Mhm. Okay, så skriver den af. Hvad mangler vi så? Streamer du? Ja. Hallo? Hvor gamle er I? Hvor gamle er I? Jeg er 13. Kan du ikke sige, hvad så er Adam the G? Hvad så, Adam the G? Hvad så, Adam the G? Tak for det, gutter! Sådan der, så har vi den i hus, Vil du mødes? Var det fint nok? Hvad står der? Jeg har spurgt hende, men hun svarer ikke, så jeg siger det ikke til dig. Det er lige må hun siger nej eller ja, det er bare svar. Så vi begynder så Må jeg få din snap? Hvad skete der med Heje? Jeg sagde hej. Og så svarer du mig ikke. Bro er lidt desperat. Okay, måske fordi jeg er lidt desperat, fordi jeg skal fucking have fucking en hel masse ting inden 13 minutter, okay? Hvad skal du nu inden 13 minutter? Okay, vil du gerne høre det? Jeg skal nå at få en fed kvinde eller en mand til at hoppe. Find en person med briller på. Det er allerede svært i forvejen. Få en pige til at vise sin røv. Med på selvfølgelig. Eller twerk. Spørg 5 kvinder om, hvornår de sidst har haft sex. Offerkortet om at få en kvinde snap. Spørg en sort, om I skal mødes. Få en 14-årig til at sige, Adam, det har jeg gjort. Find en person med et cut i bryn. Find en person med en rød cap på. Spørg 3 forskellige. Om de har rød pas og vent på reaktion. Du skal ligne en mongol overfor en, som du synes er lækker. Find en person, der er plus 20, og få 2 piger snaps. Hold da op, og hvad får du ud af det? Jeg får ikke noget af det. Altså, hvis jeg ikke når at klare det, så skal jeg sætte et meget personligt billede op af mig selv på Instagram. Nej, det er ligesom vores vikar. Der er en vikar på vores skole, der ligger en video på TikTok af ham, der twerker, fordi han tabte vedmål. Ja, må jeg få den eller ikke? Det må du vel godt. Holy shit, der er fandme smoke herinde. Okay. Okay, hun var født i 2023, kommer. 1 år gammel. Hvad? Ikke noget. 2023 er 2 år, bror, man. Ja, det ved jeg godt. Jeg sad også lige kigge, og 2025 er crazy. Okay, hvad mangler vi? Stadig, den er... Adam. Ja, det er mig. Ej. Hvor kommer du fra? Vi forstår det simpelthen ikke. Kan jeg seriøst ikke bare få snappen? Det kan du sgu godt, når du er så ked af det. Mener du virkelig det? Ja. Hvad er den så? Jeg skriver den nu til dig, fyre. Okay. Jeps, det er 2 på en gang, det der. Tak for det. 2 på en gang, 2 på en gang. Det var på en gang, hvad så? Hvor gammel er du? 5. Fuck mine ører, mand.
Vil du godkende det, Jannik? Ja. Kan I stille jer på gulvet og så hop? Nej. Nej, bare sådan, jeg hopper sammen med jer. Det er bare sådan, det er fordi... Nej. Det er fordi, jeg skal nå det inden 10 minutter. Please, guys. Der er ikke nogen, der siger ja. Ja, men du har stadig 10 Okay, så fuck dig. Altså. Altså, jeg vil godkende. Hej. Hallo, kan I hoppe? Jeg hopper sammen med jer, men det er fordi, jeg skal nå det inden 10 minutter, og hvis jeg ikke gør det, så skal jeg sætte noget personligt op af mig selv på Instagram. Kom, vi hopper nu. Kom, skynd. Hvad? Jeg har 1 minut. Skynd dig, skynd dig. Ja, kom. Den tæller. Selvfølgelig intet body shame omkring. Okay. Sidste gang havde jeg samleje. 5 personer. 5-4. Fordi det var en film. Hvornår var det sidste gang, I havde samleje? Mig og hende, vi havde det lige for 5 minutter siden. Hvad med hende den anden? Nej, det var med hende. Og så er det begge to. 2-1, kommer. Skål. Okay. Jannik, jeg har ingen styr på, hvor mange jeg mangler. Kom væk. Hvornår sidste gang, I har haft samleje? Det var et ubehageligt spørgsmål. Okay, undskyld. Men jeg skal nå det inden 9 minutter. Altså, jeg skal vise et personligt billede af mig selv på Instagram. Hvad by bor du i? Fyn. Hvad for en by? Fyn. Ja. Sjovt, ikke en by. Middelfart. Hvad? Middelfart? Hvor gammel er du? 16. Kender du en, der hedder Patrick? For Nobi. Det ved jeg ikke. Nej, så nej. Ikke til det hjælp nu. Jeg har ikke tid til det, jeg. Jeg må også finde en med en rød kasket, Jannik. Hvordan er det fuck er det nu sådan muligt? Få en til at prøve at tage en rød kasket på, altså. Har du rød kasket? Spørg det. Har du en rød kasket? Damn. Fedt. Har du en rød kasket? Hvad? Har du en rød kasket? Nej. Hvor gammel er du? 14. Kan du sige hej, Jon? Eller kan du sige hej, Adam the G? Hvad? Kan du sige hej, Adam the G? Hej Adam. Hvad? The G. Tak for det. Hvornår sidste gang, du har haft samleje? Nej, hvad? Hvorfor? Hvornår sidste gang, du har haft samleje? Hallo, sig lige, hvad det var til. Og ikke alle de spørgsmål. Det var det stille spørgsmål her omkring, lille pige. Okay, det lyder mærkeligt, jeg skal tage videre nu. Hej, hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Øj. Ringer. Har I ikke en rød kasket eller sådan noget? En rød kasket? Nej, rød cola-dåse. Der er halvt fyldt. Jamen, det er jo ikke det, jeg skal bruge. Hvorfor skal du bruge en rød kasket? Det er fordi, at jeg har i gang med sådan en scavenger hunt, og jeg skal sådan finde en person med en rød kasket. Jeg synes, min ven var en god idé, og det forstår jeg simpelthen ikke, hvorfor det var. Fordi hvor svært er det ikke lige at finde herinde? Rød kasket? Jeg finder det sgu aldrig. Nej, lige præcis! Fucking klunk i hovedet, mand. Hej. Har I en rød kasket? Nej. Hvor gammel er I? Jeg er 17. Hey, Twerk. Hey, Twerk. Jeg kan. Må jeg se? Desværre ikke. Jeg kan godt. Der er ikke, der sidder på mig. Må jeg se? Nej. Må jeg se? Nej, du må nok heller ikke se, vel? Du ved, jeg godt kan finde ud af det. Ej, for galt, ham der igen. God lov. Hvad? Du synes, det er ikke okay. Hun er ikke slækker hende, altså. Hun tager ikke lækker hende. Please, kom nu. Jeg kan ikke se dem der. Fuck, jeg køgte. Jeg fucking køgte seriøst. Ja, det var køgt dem der. Det kan godt være, jeg har køgt. Men de er mere køgt. Jannik? Kan jeg ikke gøre noget for ikke at fucking finde en rød kasket?
Kan I hoppe for mig? Om vi kan Vi kan hoppe hoppe for for dig? Hvis jeg hopper sammen med jer. Nej, jeg har en skadet ledbånd. så Ja, jeg kan men så må I kræfter med den anden hjælpe mig med at hoppe, altså, kom over. Hvad sker der? Hvor gammel er I? Bro. Når det ikke, bro. Nej, jeg skulle lige til at gøre det, jeg skulle lige fucking til at gøre det. Tak for det. Tak for det. Hvad mange fuck mange mere? Hej. Har I egentlig det røde pas? Ja. Nej, desværre. Jeg har. Hvordan er det ikke at have det? Hvorfor skulle jeg have det? 10 minutter. Er du ikke i Danmark? Jeg bor 8 år på Danmark. Bing chilling! Det var to, og de har Bro, ingen... det var over skændes, det der, bro. Det var over skændes. Nej, men så to i en næsten. Hvor mange var det, jeg skulle spørge? 3 forskellige. Har du rødt pas? Det var en over plus 20, det der. Har du et rødt pas, der er nede til højre? Hvor spørger hvor gammel han er, hvis han er 20? Ja, fordi jeg har et tyrkisk pas, og et tyrkisk pas er faktisk rødt, så hvilket vil sige ja. Ja. Nej! Ej, jeg skulle ikke sagt det. Jeg skulle ikke fucking sagt det. Er det Casey? Hvem er os? Jelle? Hvad så, bror? Han har en babe hoodie på, det. Bror, hvorfor har du en babe hoodie på? For det begynder upcoming, bro. Hvad mener du? Upcoming. Har du ikke set det? Ja, bror. Ja. Du går lade koste, var det ikke sådan populært i 2017, eller hvad? Hej. Hej med jer. Hvornår var det sidste gang, I har haft samleje? Det var for 30 sekunder siden. Hvad med hende den anden? Hvad? Hvad med hende den anden? Jo, det var jo sammen. Et lille par igen. Kom on. Mangler kun en. Hvornår var det sidste gang, I har haft samleje? Onsdags. Damn. Jeg har aldrig gjort det. Hvor gammel er du? Easy. Hvad med hende anden? 14. Damn. Smoke that shit. 100%. Fuck. Bryn. Den der. Okay, hvor mange har vi fået? Vi har fået den der. Så har vi ikke fundet en med briller på, så har vi fundet den der. Ikke den der, den er rimelig svær. Den der. Ja, 2 sekunder. Den der. Så vi mangler den der. Gik væk. Fordi jeg... Okay, vi mangler en med briller med rød cap, bør numse, og så 20 år. Okay. Kan I twerk? Ja. Må jeg se? Nej. Pis. Hvor gammel er I? Hvor gammel er du? Nej, jeg spørger først. For helvede, det bliver bare sådan her til pædofili, Men det er fordi, det er noget meget vigtigt at spørge om, og jeg vil gerne lige vide, om I sådan... Hvor vi ligger henne. Ja. Ja, så skal I sige, hvor gammel I er. 10. Damn. Hell nah. 12 år, de skulle da finde 14. Hvem er 14? Nogle piger lige har spurgt om de vil twerk. Sagde du så ja? Nej, det var mig, der spurgte dem, og så sagde de sådan, vi skal da have 14, hvor der klam pædofil, og så sagde jeg sådan, det er sgu da ikke noget galt i. Hvor gammel er du? Snart 17. Altså, der er jo ikke så meget pædofil over det. Bro, så længe de ikke er 15, så er det Bro, hvis man tænker over ens Ja, ikke også? Sådan max 10 også, er vi ikke enige? Ja. Bro, er du syg hoved? Nej. Bro, hvad er det gennem ham den anden? Jeg ved det ikke, han Bro, er... det der, bro, man kan sgu da ikke som 17-årig knalde en 10-årig, det kan man. Det kan man sagtens. Jo. Altså, Jo. Det var lidt stramt. Jo tættere på 0, jo strammere hul. Altså, come on. Ja, prøv at tænke på det, mand. Hvis hun kan kravle, kan hun avle. Altså, come on. Bro, det skal være, det er højst 3 år. Ah, eller sådan en nyfødt, sådan stadig med sådan en navlestreng, eller det der crazy shit. Adam, du har tabt challengen. Nej. Okay, guys. Chill the fuck out.
Det skal ikke engang være født endnu. Adam, challengen er tabt. Nej, hvad mener du? Oh, shit. Var det ikke til 23? Nej, det var 10 år. Og det kæft, okay. Hvor fanden blev den af? Hvor fanden blev den af, den der? Jo, hvad så er du? Så, bror. Har du rødt pas, eller hvad? Desværre. Det er ikke det danske, men okay. Hvorfor den tid med det i hånden? Jeg har rødt pas. Der er ikke noget, der hedder det danske pas. Det danske pas er noget nordiske, landske pas. Det mindste kan jeg sikkert godt være mit hjemland. Hallo, du må gerne Jo, smutte hjem til dit hjemland. Hey, gutter. Altså, alt love til Syrien. Jeg elsker jer. Det er for en challenge, okay? Slap af, dreng. Rødre. Det Gå Syrien, tilbage til dit hjemland. jeg er faktisk fra den her land lige her. Altså, gamerstolen. Eller? Ja. Hvad Og ligger det? Palæstina, okay. Jeg håber, I må komme tilbage på et eller andet tidspunkt. Peace out. Og et personligt kærlighed. I admit it, another hoe got me finished. Broke my heart, oh no, she didn't. Ja. Den er stille nok. Tak for det. Måske jeg skulle skaffe mig sådan der. Jamen, de siger, de er outdated, men sådan, det er upcoming. Står jeg mener. What the fuck? Og så sidder han i Lacoste, sådan tracksuit, altså hvad fanden regner han? Vent lige, hvor er det du fra egentlig? Det er Fyn. Den der tror jeg, den ligner min størrelse. Nej. Okay. Det siger du indtil du kender Mikas? Mikas? Ja. Altså, ham der er bare sådan lidt, ham der er vietnameseren. Nej, du kender ikke Mikas fra min by. Han er helt skudt i hovedet. Prøv med, jeg er på opholdssted lige nu. Jeg har sgu også helt skudt i hovedet. Nej, som mentalt. Han er blevet skudt i hovedet. Er han? Ja. Så har han ikke levet nu. Jo, det er sådan røg forbi hjernen og crazy shit. Det er så fucking sindssygt ud. Han er sådan fuld Ukraine og alt Okay, muligt. nu skal jeg bare lige røge det ind. Den her var... Nej, det er sådan røg op skråt sådan her omkring. Sådan der. Ja, så sådan ramte den kraniet, så sådan bounce den ud igen. Det er fucking sindssygt. Det kan den ikke. Den kan ikke bounce ud. Jo, den kan. Der er så meget kraft på en patron, at den ikke kan bounce Nej, ud. det var lang afstand jo. Det var Ukraine jo. Ja, men der er stadig rigtig meget kraft. Okay, bro, jeg har ikke røntgensynbillederne, men det ser fucking crazy ud. Ja, men altså, nu ser jeg bare, en patron kan ikke bounce af, fordi der er så meget kraft på, at den bare går direkte igennem. Den ramte sådan skråt jo. Det er det, jeg siger. Jeg ved ikke. Spørg mig ikke. Altså, Spørg mig ikke. Den Jeg troede heller ikke, det var real deal. Den kan gøre sådan her. Lad den op her, og så røg den ud sådan her omkring. Sådan Ja, altså hvis den out of rører the ind blue her, air. hvis den rører ind her, så rører den ud heroppe fra. Sådan bare rammer kraniet. Skraber kraniet. Bro, selvfølgelig ved han om at skyde, altså han er fucking Taliban-kriger. Det kan også godt være, men jeg ved det ikke. Altså, jeg ved bare, han er live, altså. Det er det eneste, jeg ved. Ja, det er det eneste. Det er det godt, Lever. Ja. Altså, han kom til Danmark, så det er fint. Ja, han var i Ukraine jo. Nå, er han fra Ukraine? Det er jo det, jeg sagde. Nå, nej, du gjorde. Ja. Nej, Du er helt lost, bro. Du er helt lost. Det er fordi på mit opholdssted, ikke? Der hedder Mikas, der har været her. Og han er også fra Fyn. Nå. Det kunne godt være. Nå, jeg skal nå et scavenger og få nogle piger til trade, så vi ses. Okay, damn. Hej. Hej. Hvor gammel er I? 15. Ej, Jannik, det er så ondt at gøre det for dem her. Hvor gammel er du? Også 15. Altså, vi er fra 2010. Damn! Okay, twerk. God aften. Altså, det var det værd. Diddy party, bro. Nej, jeg kigger bare væk. Weekend, kan du ikke komme herind og så twerk for mig, Weekend? Hej. Det er hej. Er du drenge? Han er bag på, Kan I ikke stille jer op, og så vender vi os rundt, og så gør vi sådan her. Jo, lad os gøre det. Ja, kom. Nej, også pigen, kom nu op med. Kom nu, alle sammen op. Kom nu. Kom nu op med. Kom nu. Kom, sig de ting, du skal op. Kom nu. Kom nu op. Nå, jeg vil gerne se jeres skipper. Nej, jo ikke fordi det. Det havde hun sikkert ikke engang. Det havde hun. Oh my fucking god, bro. Du var så tæt på. Så nogle autistiske børn. Det var jo en gammel psykiat. Bro, nej, jeg vidste sgu ej.
Hej. Hey, vil I ikke med til en dans? Vil I hurtigt med til en dans på TikTok? Please, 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 jeg beder jer. Jeg skal nå det inden klokken siger 23:10, please. Hvorfor? Det er en challenge, det er en challenge. Oh my fucking god. Jeg sidder bare hernede ved gulvet og prøver. Altså, hvad fanden er der også foregår? Hvor gamle er I? 25. Ja, det er 7 plus, det er 7 plus. 20 plus, de var ikke 20 dem der jo. 25. Hvor gamle er I? Vi er fucking 11 år. Yes! Yes. Er du til mindreårig? Vil I med til en dans? Hvad? Vil I med til en dans? Om vi vil være med til en dans? Mm? Ja, selvfølgelig. Okay, så stille ud på gulvet, kom. Fucking endelig er der nogen, der gider danse med mig. Okay, vi stiller os. Hov. Kan du lige gøre sådan, man kan se din Se min mave. Nej. Vil du med til en dans? Vil du med til en dans? Hvad fuck? Hvordan kan man være så downy, mand? Jeg er træt. Jeg har samme væg bag ved mig. Den var jo ikke bagved dig jo. Det var en foran dig. Hallo? Hallo? Vil du twerk sammen med mig? Jeg kan flex med dig. Nej, twerk. Nej, det er lidt for gay, man. Nej. Det er det for gay, man. Vi har sokker på. Nå, okay. Vil du twerk med mig? It messy. It could also just... Damn. Hej Adam. Vil I med til at danse? Dans hvad? Det er sådan en ny TikTok-dans. Kom op med. Så viser jeg den. Okay. Gå langt tilbage, Steven. Jeg skal se jer. Okay. Først drej til højre. Kom nu. Så drej til den her vej. Kom. Ja, kom nu. Come on, chat. Det var den. Kan du se den, Jannik? Godkendt. Så mangler vi en 20'er og en rød cap. Og nogle briller. Chips. Okay. Hej. Hej. Hvor gammel er du? Har I en rød kasket? En rød kasket? Ja. Nej. Fuck, man. Hvorfor? Den er umulig. Hvad så? Det er fordi, jeg er i gang med sådan en challenge, og så sådan, er der en, der skal have en rød kasket. Nej. Ja, jeg ved det. Det er fucking umuligt. Jeg er lidt efter en i 40 minutter nu. 40 minutter? Ja, jeg ved det godt. Er det en rød kasket? Jeg er farveblind. Er det ikke en rød kasket, det der? Nå, okay. Ja, var det en rød kasket, det der? Det synes jeg. Det var fandme ikke rød. Hold kæft, Jannik. Det er en kasket, der bliver Og den er rød. Blot headset. Hvorfor lad være med at lægge Har du, hallo? Har du nogle solbriller? Men har du nogle solbriller? Ja. Ja. Må jeg ikke se dem? Giv mig solbrillerne. Giv mig med, at du elsker Sandy. Ikke Sandy. Ja, tak. Har du en rød kasket? Nej, men jeg har en anden kasket. Er der rød på den? Nej. Can do it, man. Can do it. Hallo? Har I en rød kasket? Adam. Har I en rød kasket? Hvad? Har I en rød kasket? Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Fuck, det begynder at blive varmt nu. Har du en rød kasket? Så kom den altså. Hvor gammel er I? 17. 18. Du skulle bare sagt 20, så jeg vundet. Du skulle bare sagt 20, så jeg vundet. Hej. Hej. Har I en rød kasket? Må jeg se? Skal vi flash dig? Det må I da også gerne, hvis I har lyst til det. Jeg tror, Loki lige kunne se nogle bryster. Hej. Har du en rød kasket? Yes. Må jeg se den? Ja tak, din Ja tak. Hvor er du fucking goated, bro. Hvor gammel er du? 20? Yesterday is history.
Er du 20? Everybody, you need to pay attention! Er du 20 år gammel? Mener du det? Jeg troede lige... Er I 20 år gamle? Yes, jeg er færdig! Yes! Er du pedo? Nu skal jeg ikke vise et billede af min tisse med til en 9-årig. Nej, ved du hvad faktisk? De jokede bare, vi er 9. Jamen, jeg skal stadig finde en 20-årig. 20 år. Jeg skal finde en 20-årig. Fucking idiot. Ja, de sagde du, at de jokede. Ja, men derfor skal jeg sgu da stadig vise den. Ja. Det er mig, der er dum der. Jeg bliver lidt dum af at sidde her med nogle utilgængelige folk. Er I 20 år gamle? Hvad? Er I ældre end 20? Jeg er. Ja, tak. Ja, fucking tak. Men han har en hjerne som en 20-årig plus. Men han er altså kun 18. Nej! Han tænker ligesom en, der er over 20. Hvor gammel er du? Mig? 24. Så er det fucking meget. Yes, go. Tak for det, gutter. I må have en god aften. Lige måde. Fuck, jeg troede lige, du var køgt. Det er så chat. I har intet fucking på mig. I har intet fucking på mig. I har ikke noget på mig. Jeg er ustoppelig. Jeg er ustoppelig. Vent, det er han der igen. Hvad så? Han der spurgte, når vi sidst havde samleje. Jamen, jeg er færdig nu. Hvornår Chat, har du vi er sidst færdige med alle marts. Gutter, vi fucking klarede det. Hvis jeg får 20 visninger på den og 5 likes, så laver vi endnu en banger af sådan en her. Og jeg har selvfølgelig Sudi med næste gang. Altså, hvorfor ikke? Vi ses. Ses næste gang.